Jeg krammer nu. Jeg begynder at løbe. Jeg løber så hurtigt igen. Det er ej, okay. Ej, rigtig mig. Jeg kan ikke gå hurtigt. Hvad så der, folkens? Max her. Velkommen til en ny Fortnite Battle Royale video. I dag skal I se noget squad game sammen med nogle af mine subscribers. Og det her, det er alt for underligt. Jeg har aldrig nogensinde prøvet det her før. Jeg endte med at tage den her ting her, som I får at se senere i videoen. Og det gjorde mig vanvittigt langsom, og det gjorde, at jeg ikke kunne bevæge mig, selvom jeg havde WI, og jeg gik faktisk så langsomt, som man kunne i spil. Ikke engang, hvis man crowds og går langsomt. Man kan ikke gå så langsomt her. Den her gjorde mig bare sygt langsom, og hvis I vil vide, hvordan det skete, så se hele videoen, så kan I finde ud af det. Og husk, at jeg snart laver en giveaway på et battle pass til Season 11, så gå ind og brug min supporter creator code og få muligheden for at vinde et battle pass til Season 11. I hvert fald, så må I nyde videoen. Så jeg tager bare det røde hus der. Ser dig, fordi du, jeg synes, det er sjovt. Kan lige... Jo, tak for det alle. Jo, Mathias, tak for de 10 kroner. Var der våben hernede? Ja, jeg går bort til det andet, du. Nice. Tusind tak for de 10 kroner, Mathias. I appreciate it, men det er glad for at høre, mand. Jeg er glad for, at I bare ser min stream, fordi jeg får personlighed, og ikke bare for at se mig, bare for... Ja. Prøv lige, hvor mange i chatten... Hvordan opdagede I min stream? Hvordan opdagede I egentlig min stream, sådan? Var det for... Oh. Ja, bare sådan alle. Jeg opdagede det dengang, en af mine venner, han havde set den der 20.000 kalories challenge video eller sådan noget. Eller det var 10.000, det kan jeg ikke huske. Og så lige siden har jeg bare hældt med. Tak. Nice, godt spil. Jeg gjorde det bare gennem YouTube. Ja, okay. Max, jeg så også. Jeg har miniser, jeg har 4 miniser. Er der nogen, der har shotgun bullets? Så jeg har godt spillet ham. Hvordan? Jeg har ikke engang i shop. På YouTube, din 10.000... Channels. Okay, der er mange, der sådan... tror, de fleste kommer fra min YouTube-kanal, fordi det er den, der er størst. Er der nogen, der har A-skud? Silas, tag den. Max, vil du have pump eller hvad? Så kan jeg bare tage den. XD-plaffers. Det vil jeg gerne, hvis der er. Syg. Altså, jeg vil sige, jeg kører tag. Jeg kører lille tag i stedet for. Ja, okay. Den er også fin nok over zonen. Ej, det er okay. Er der ikke nogen, der har A-skud? Sådan der. Der er nogen her. Der er en close på mig. Der. Jeg skyder med, Martha. Ej, okay, jeg faldt ned. Han er her. Jeg bliver. Der er nogen bagfra. Jeg dør. En skad. Jeg sætter camper heroppe. 60 bagfra. Jeg har fået en. Godt lad. Jamen, pas på den bagfra. Ej, minis. Nej, jeg har camper. Nej, det har jeg ikke. Kommer nu dem der. Ja, jeg sætter camper heroppe. Jeg får lige reloadet her. Hvor er de henne? Han er oppe i toppen. En nok. Så er der nok op. Han er low. Fik ham. Nice. Død, gutter. Gutter, han er død. Der er ikke nogen, der har ikke stået minis, vel? Nogen har minis. Jo, Weber, tusind tak for de 18 måneder. Lad os lige få noget hype i chatten for Weber. Fornøjelse, mand. Lad os lige få noget hype i chatten for Weber. Jeg vil lige skudte. Ja, tak. Han har ramt 48 dernede. Er klar, hvem skal med på kameraet her? Jeg ved ikke, om jeg har brug for det. Det gør jeg. Hop, mand. Er det bare et squat? Kom. Nej, det er ikke et fuldt squat, gutter. Det er for vores. Det er vores squat, jo. Der er også en derovre med. Er came for body? Okay, nej, det er. Fik ham. Nej, skal du. Der er ikke nogen, der har noget... Der er også en herovre. Jeg vil godt bruge minis. Der er ikke nogen, der har minis, vel? Jeg synes aldrig, vi har minis. Ja, det her game her. Nogle gange finder man bare hele tiden minis, andre gange der har man ikke. Ja, enig. Det er faktisk rigtig nok.
Der er bandage her. Jo. Især når man ikke skal bruge dem, så finder man dem ved chest, man åbner. Når man skal bruge dem, så finder man dem. Gutter, vi er enige om, at vi trickshotter til sidst, ikke? Åh! Oh. Eller lege med ham. Mig, gutter. Jeg mindre, han er syg god. Ja, selvfølgelig. Jeg skal om 3. Axe, ikke dræb dem begge, ja, hvis du... Åh, han fik mig. He take my. GG, man. GG, boys. Nice. Easy. G to the G. Jeg er død. Okay. Ja, det skulle bare være, det skulle bare være titlen. Nej, Max, bare lige her. Så er der Mats og healing og... Nej, ikke. Har du brug for match, Max? Nej. Ja, det kunne jeg egentlig godt. Jeg har minis her. Jeg kommer over til jer, fordi spiller jeg med 3 her. Jeg havde ikke så meget, men jeg havde lidt. Ty. Det er bedre end ingenting. Ja. True. Jeg tror, at sådan de der flagmus, der svæver rundt op i luften, det er mennesker. Det er mega, mega. Jeg er også derovre i Lazy. Det er stress, men ja. Big 1. Der er lavet. Max, jeg har minis. Åh! Det er mig, gutter. Ej, ikke på mig, men de er lige her. Jeg kan godt bruge en mini. Jeg har en. Dog, sorry. Jeg har mini. Jeg bliver ramt ud for. Max, skal du have medasher? Nej, jeg har. Det er minis, det jeg mangler. Ja, yep, der dropper minis. Jeg har åbner kisten her, Max, det kan være. Ty. Kom så. Så kom. Det her, Max. Hvor? Er der ikke nogen af jer, der har det shotgun? Jeg har lige fået tags. Hvorhen? Nå, derovre. Jeg kommer ned til dem. Der ligger en blå AK heroppe til. Jeg kommer ned til det, Maxa. Joink! Lol, jeg fik et kill der, hvad? Hvorfor fik jeg et kill? Hvad? Locket derop, nok! Hvad er der? Jeg har minis. Så skal jeg... Jeg kommer. Hvor hen er, siger du? Det er det her. Gutter, der er en nokket derovre. Nice. Nej, Maxa, skulle du ikke minis? Sorry. De bliver ramt af det. Jeg fik mit kill. Må jeg tage en mini, eller hvad? Ja, jeg bare tage en. Der er en mega low her. Hvem skal have bandage? Ja, gutter, der er sygt mange, der bliver ramt derinde. Var der ikke en, der skal have bandage? Jeg kan se, der er en, der mangler. Jeg ved ikke lige, hvem. Det er mig. Nå, no, nej. Jeg kan godt droppe lidt bandage her, Jonas. Jeg bliver skudt op fra. Bag dig. Der er gået to. Nice. Det er min, den der. En one shot. Og jeg har 0 mats. Jeg bliver nødt til at komme væk herfra. Oh my god. Da. Nej. Shit, der er mange. Kan jeg reboot? Måske. Der lader lige, what the fuck? Double heal. Prøv at reboot. Jeg har bål også. Jeg går for reboot. Max, jeg bare kan du tage en shotgun med? En af jer. Jeg tager ekstra shotgun. Jeg er ære med der. Jeg tager en grønne ære. Hvem skal rebootes? Mig. Har du ære sgu, Max? Jeg dropper her. Og shotgun her. Nice. Og light bullets her. Jeg har minis på nation. Kan du droppe minis? Jeg har ikke minis. Hvem er der bliver rebootet nu? Det er Jonas. Det er mig. Hvorfor fik jeg et kill til? Det er sat med sent, jeg får de kills. Du hacker, Max. Du får hele tiden kills. Jeg har 4 kills. Slå det. Jeg har 1. Og skulle du have en shotgun? Ja, tak. Fik en. Er der nogen, der er healing? Medkit, det kunne jeg lige bruge. Øj, der er nogen herovre, gutter. Hvor? Jeg synes, jeg hørte en. Jeg tager bare lige... Med sin shotgun. Det er sure soda, 100% bro. 100%. Hvor er du fra i landet egentlig, Soda? Hvad tid er streamer i morgen omkring 14.15? Max, så du ved, mange sådan der store streamers, ikke? De læser næsten ikke deres chat. Jeg synes mega ret, du læser. Nej. Og jeg prøver i hvert fald mit bedste. Der er masser af folk dernede. Ja, det kan være det her healing og sådan noget. Max, min point er, at det er fucking nice, at du læser det. Tak også for fordi, hvis nu, at du vil få sådan der rigtig mange subs, så kunne det godt være, at... Hvis det bare blev spammet, at du måske lød der med det. Static 62. Jeg rammer den sammen. Jeg forstår ikke engang, hvorfor Nidjan har en kommentar på den her, den ikke der. Hvem? Er der en oppe på jer, eller hvad? De er mange af dem, de er sådan ret low. Jeg ved ikke lige, hvor jeg fløj hen. Jeg troede, det var jer, der var jer nede på den her måde. Det er ikke, hvad jeg laver. Jeg skadede i 24.
Jeg kan ikke komme her. Ah, easy kill. Jeg gemmer riften her til os, boys. Og de er low her, gutter, men jeg blev lige selv kvæk. Ej, nu har jeg ikke flere max. Han er low her. Nok en her. Nice. Er der flere? Nej, den ene han har smidt væk, jeg ved, jeg så ikke lige hvor. De har jo intet loot, dem der. Jeg kan godt bruge noget minis. Hvem har minis? Der er en rift der. Jeg kan også godt bruge minis. Ja, der er en rift der, vi kan hoppe op mod riften her. Ja, jeg gemmer den bare igen. Bor i Horsens nu, og det er ikke så langt væk fra, er det ikke en 40 minutter fra Randers eller sådan noget, Soda? Skal ikke bare mod zonen? Så vi ved, hvor den henne, hvor vi er. Måske godt, jamen det kan være den der, ikke? Ja, vi skal bare mod zonen nu, bare. Men Maxa? Jeg har ingen mats. Maxa, det der med, jeg har 1100. Hvad siger du? Jeg har faktisk noget. Det der med, at du taler til dine streams, og det er sådan der, det gør du, du svarer næsten på alle spørgsmål, ikke? Jeg tror bare, at hvis du, fik sådan der rigtig mange subs, at så er der blevet spammet for meget til, at du sådan der ville kunne læse det hele. Ja, men nogle flere folk, jeg har også nogle gange, nogle flere folk, der skriver til chatten, og svære, det er jo... Ja, jeg kan fordi jo, mange streamers læser næsten ikke deres chat. Jamen, det jeg, lidt ja, men det er også svært, nogle flere, der skriver i chatten, så er det også svært at... Kan man ikke sætte dem langsomt til? Men jeg har også bare lært af erfaring, de der folk, der bare bliver ved med at skrive... Hej, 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 dem gider ikke engang sidde, fordi så siger man hej til dem, og så siger de samme igen, ikke? Yeah. I en time i bil? Ja, okay, jamen det er ikke så slemt. Gud, skal vi lave drag race en dag? Nah. Hvad er det? Hvad siger han? Det er sådan en gaderace med, med biler, hvor at... Det er ulovligt. Okay. jeg har kun 100. Så det vil sgu ikke være så god hallo, Chuck's Blasters, vi kommer her, så fyrer vi dem sammen. Jeg har minis til dig. Skal I køre Chuck's Blasters, så kommer jeg her. Jeg har kun 150. Jamen, havde du lidt, Max? Jeg bor der addet og plejer, jeg har ikke det. Nu. Hvad siger du? Jo, Mads er her. Mads, ja. Max, jeg har lige lidt minis, et mini til dig. Ja, giv bare lige drop det, så popper vi de Chuck's Blasters efter. To sek. Jeg har, der er masser af minis her. Ja, så. Ja, bare, jeg fyrer Chuck's Blasters, er I klar? Nej, jeg skal lige over til dig. Ja, der er også minis her, Der er også minis her. Må jeg ikke tage den der grappler, Maxa? Ja, du tager den bare. Så, de kommer nu. Er I klar? Bare drik dig. Ja, nej, jeg synes godt. Ja, nice. Så er jeg over til. Nogen havde match, jeg havde ikke nogen. Jeg ved ikke lige, hvor han er. Jeg har lidt her. Han er lige her! Ja, der er en deroppe også. Vi tager ham her. Du bliver sniped. Det mener du ikke, det der. Hvor er han henne? Sag. Han er lige nede, Anders. Hvad spørger hvem? Hvorfor har de healing? Åh, der er Rolo. Okay, han er sat til. Jeg fik en masse ham der. Ja, det er ikke særlig meget. Jeg fik kun en masse. Jeg går stadig hurtigt, så de kan ikke rigtig følge med mig. Er nogen her, der er rockets? Hvad sker der for det der? Der er folk her. Rockets. Jeg har to her. Kan I hjælpe mig? Ja. Oh my god! Åh, hvorfor pokker der? Hvorfor går jeg så langsomt lige pludselig? Jeg kan lige finde ham der. Hvorfor går jeg så langsomt? Okay. Jeg kan ikke bevæge mig! What?! Han ramte 131. Død. Nice. Jeg kan dårligt nok bevæge mig, hvorfor går jeg så langsomt? Er du i fight, Maxa? Ja. Yeah. Jeg kaster top. Jeg kan ikke gå hurtigere! What? Jeg sad, what? Hvad er det? Jeg kan ikke gå hurtigere, jeg kunne ikke flyve nogen steder. Jeg sad stok op i luften, efter jeg havde taget de der chili der, så gik jeg mega hurtigt. Jeg ved altså ikke, om du kan nå ham. Det er ydermame det dummeste, jeg nogensinde har prøvet, mand. Jeg kunne ikke gå hurtigere, mand. Jeg prøvede virkelig, hvad? Ydermame kok, det der. Det er nice, det. Nice. Well played, man. Ty. Oh, der er medkit her. Så grab blandt mig. Jeg kan ikke... Jeg er langsom. Prøv at se. Jeg kan ikke gå hurtigere end det. Jeg kan ikke gå hurtigere end det. Nej, gutter. Jeg tror, det er fix endelig nu. De prøver seriøst at finish mig. Hvis vi dør på grund af... Det er med det mest kogt. Nej! Så er han så low, man. Så skal jeg få... Max her. Han er low, jeg... man. Han har... 80 sekunder. Nice. Jamen prøv at se, jeg kan ikke gå hurtigere. LOL. Hvad sker der? Jeg kan mørker. Ikke... Max, er du ikke mad? Kom her. Det er lidt komisk. Tag lige de her. Det er med det dumme. Er der nogen, der kan tage mit rebook card ind, så hun kommer? Ja. Great game. Jeg bliver nødt til... Jeg kommer... Det er langsommere, når man synes, det er very good game.
Hallo, bare prøv at dække mere platin. Ja, det gør jeg også. Prøv lige at prøve at overveje det der. Det går eddervame langsomt. Jeg kommer nu. Jeg tror, der er en bag dig. Ja, bare rolig. Han kan ikke fange mig. Jeg bliver nødt til at grabbe den, mand. Du kan ikke fange mig. Prøv at se, jeg kan ikke engang, når jeg lander, så kan jeg ikke engang køre fremad. Og det er, I kan ikke noget. Prøv bounce pad. Jeg prøver lige. Nej. Oh, sorry. Bygge... sorry. Gå for mig, gå for sorry. Mig, gå for mig. Jeg har grappler. Jeg begynder at løbe, jeg løber så hurtigt igen. Det er... Ej, okay. Ej, rigtig meget. Jeg kan det ikke gå hurtigt! Hvad mener du, det her broken? Jeg kan ikke... Jeg har prøvet at hoppe op til flere gange. Lol, du kravler normalt. Ja, jeg kravler normalt, men jeg kan ikke alt... Der er en her, Åh, det kan vi ikke have noget med at gøre. Helt... Jeg trykker helt ned på W. Altså, det går under bordet, helt W, altså. Tryk escape to gange, sådan der. Jeg er død, så jeg ikke... Ej, mand, du var eddermame kogt, det der. Jeg har aldrig prøvet noget lignende. Jeg har 17 kills. Ej, jeg har meget liv, og jeg har mange kills. Oj, dem kan vi ikke have noget med at gøre. Væk. Uff. Så var det, jeg dør. Nå. Jeg prøver lige, plejer. Okay. Sådan der. Jeg kan ikke komme væk, det er lidt træls. Max, streamer du til klokken 6 i dag? Ja, der omkring, tænker jeg. Ja, der omkring, tænker jeg. Hvis jeg kunne gå hurtigere, altså, ikke? Vi klart, ser lige på det, Plaf. Jeg tænker, jeg spiller med subs i CS i morgen, tænker jeg. Hvad får vi så klart til, Max? Så får du, okay, bare glem, hvad jeg snakker, sagde. Ja, du. Øj! Du får, okay. 30.000. Hvis du taber, så skal du give mig 1000 kroner. Hvis du vinder, så giver det 1000 kroner. XD. Okay. Muscle gang, muscle gang, muscle gang, yo. Muscle gang, muscle gang, muscle gang, yo. Er vi enige eller hvad? Det er muscle gang. Er vi enige eller hvad?